Kære alle ledere på børne- og ungeområdet i landets 98 kommuner. Vi vil rigtig gerne invitere jer med i et kollegialt ledernetværk for myndighedsledere eller på tværs af børne- og ungeområdet i forbindelse med implementering af Barnets Lov. I har rigtig meget specialiseret viden og rigtig meget egenindsigt i, hvordan I implementerer Barnets Lov. Her vil vi gerne invitere jer med til at få et netværk, hvor I på tværs kan tænke på, hvordan I får omsat al den her viden til virksom ledelsesadfærd, så det bliver værdifuldt for borgerne derude. I Social Talks der bidrager vi også ind i de her ledernetværk. Vi har gjort os mange erfaringer og kigget på rigtig mange initiativer i kommunerne, i afdelinger og på tværs af sektorer, hvor at man har nogle mål om, at medarbejdere skal have viden og ændrede kompetencer, men hvor man desværre kommer til at sætte nogle aktiviteter i gang, der ikke har den ønskede effekt. Og derfor så vil vi rigtig gerne give jer nogle transferkompetencer, det vil sige, hvad skal man være opmærksom på for at strukturere de her læringsforløb, sådan så de giver maksimal effekt. Så er I ligesom os optaget af, hvordan barns stemme kommer til at stå tydeligt i sagsbehandlingen, og hvordan vi får Barnets Lov til at blive en realitet derude, så vil vi gerne invitere med til ledernetværk på Sjælland, på Fyn eller i Jylland, og øerne får også mulighed for at få et netværk. Vi glæder os til at se jer.